Ja, men Hesselgårds fodboldkostskole er en fodboldkostskole, der ligger i Grenaa, ikke så langt fra Ebeltoft, hvor I kommer fra. Den er for 10. klasses drenge, så drenge fra hele landet kommer altså her og tager deres 10. skoleår, samtidig med at de prøver at udleve drømmen om at blive fodboldspiller, altså eller lære at få en forståelse af, hvad der kræves for at være fodboldspiller i dag. Og det er ikke så let. Der er jo noget med, at selvfølgelig man skal være en dygtig fodboldspiller, men man skal også have lyst til det og have fodbold i blodet. Så her er fodboldkostskolen et rigtig godt alternativ til så mange andre efterskoler og idrætsefterskoler og alt det her. Blandt andet er der er nogen, der måske kender Flemming Poulsen, han er også sportskommentator i dag. Han er ansat herude som sportschef. Og så er vi en række lærere, der er ansat, som alle tidligere har spillet fodbold på et eller andet plan. Der bor 50 unge, 50 drenge fra hele landet, der kommer og er her og tager hjem i weekenden. Så når man sådan kører forbi det store fodbold herude på Grenåvejen ind mod Grenå, så bor der faktisk med de her 60 drenge, så har vi også nogle, der er lidt ældre, så bor der faktisk 75 unge mænd herinde på, herinde på gården. Det er en del. Så der er et rigtig godt, sjovt, interessant, spændende liv herude. Man ser det bare ikke, når man bare lige kører forbi. Men det er der. Jeg har valgt at gå på Hesselgårds i et år, fordi jeg gerne vil fokusere på fodbold i et år. Jeg vil gerne skabe tæt forhold sammen med en masse nye kammerater og få et helt andet indblik i, hvordan det er at gå på kostskolen. For eksempel, hvor jeg har boet hjemme og lavet min mor klare det meste. Så i dag så skal jeg selv tage hånd om det hele og møde nye mennesker og træne hver dag. Hvor der er ingen alkohol, rygning. Hvis man bare bliver set med noget af det, så bliver det direkte bortvist. Så på ingen måde. Som 12-årig var jeg ind til AGF inde i år, så der begyndte det sådan at blive seriøst. Jeg fik 5.000 om måneden på min første kontrakt, og så blev jeg så fuldtid, så der røg jeg op på 25, tror jeg, dengang. Og så gik det sådan lidt slag i slag. Ja, det var nok dengang, jeg blev solgt til England, tror jeg, plus at da jeg vandt pokalen med AGF. Man måtte jo altid sige nej til en del fester, dengang man var lidt yngre og sådan noget, men jeg har altid været en livsnyder, så jeg har også stadigvæk taget mig tid til at lave de ting en gang med mine venner og sådan noget, men man offer der mange ting, når man skal være professionel i gang. Jeg har ingen uddannelse overhovedet. Jeg røg lige fra skolen og så til fodboldspiller. Jeg var faktisk skoletræt dengang, at jeg var færdig med skolen, så det passede mig fint, at jeg fik det der fodbold. Men nu her har jeg så overtaget den bar her, og det kræver ingen uddannelse, andet man kan få noget åbent øl, så det er det, jeg bruger min tid på. Jeg tager sådan lidt en dag i gangen og ser, hvad der sker. Jeg håber selvfølgelig, at jeg har 3 børn, og vi har det godt, hele familien, og ellers så skulle det her gerne køre også, og så tror jeg simpelthen, det er sådan, som jeg gerne vil have det. Spiller her ved Ebeltoft, har lidt hyggebold, vi ser 4 sammen med mange af gutterne hernede fra, og min lillebror, sådan lidt så forskelligt, så det er rigtig hyggeligt. Jamen, at være professionel fodboldspiller, det kan være meget sjovt, men det kan også være hårdt på andre områder, fordi at man ser selvfølgelig fra til mange ting. I min alder, der er noget af de der 16-17 år, hvor man gerne vil fest og have det sjovt og sådan noget. Der skulle man jo spille hver weekend, så man siger fra til mange ting, men jeg vil så vende om at sige, at det giver også så mange gode oplevelser, at det har været det hele værd. Så det kræver, at man spiser rigtigt og drikker rigtigt og passer på sig selv.